aften. Alle sammen. Jeg mangler min sodavand. Vil stå på Fanta i dag. Halløj, halløj. God aften. Og velkommen til. Det kan være, vi lige skal zoome lidt ind. Det kan vi vist godt i dag. Sådan. Halløj, halløj. God aften og velkommen til. Ja, det er faktisk sådan en billig en af en eller anden art, men den har en rigtig lækker farve. Sådan lidt lyngfarve, eller hvad man nu skal sige. Det er så ved at være slidt i kanten. Men ja, vi skal lege, vi er ude noget pink. Fordi vi er ude noget med hjerter og sådan noget. Så vi skal ud i noget rigtig pink. Er det allerede 70? Wow. Det var flot. I aften skal vi lave nogle rigtig fede kort. Jeg kunne slet ikke stoppe igen, da jeg fik begyndt. Det her var det første, jeg lavede. Det ser sådan her ud. Det her smukke, nye blomsterkarton fra Gavlhuset, det egner sig godt til sådan nogle små kort her. Og så ser det sådan her ud. Så når den her inden den står og flapper, når man åbner den. God aften, Kira. Kira, jeg ved ikke, om du var her sidste mandag, men der fik jeg dit julekort. Tak skal du have. Det kom først sidste mandag. Altså, postvæsenet er jo ikke hurtigt. Og det er lidt et sødt kort, det her, og man kan lave det i alle mulige former. Her har jeg lavet det med en oval. Sådan der. Og så det bagekit, som var i sidste års adventskalender. Så hey. Hun vil grave sig ned i stolen herovre. Og så kommer det op og står sådan her. Velkommen alle sammen. Og så er der også et børne-et her. Hvor jeg bare har brugt sådan en banner-dreje. Den her. Hey, Charlie. Den er fra Simple and Basic, den her, ikke? Så kan man bruge den på den måde her. Ja, det er hunden, der er ved at grave sig ned i stolen. Så, nu ligger hun så. De er super søde. Dem så jeg på et eller andet stamping op, halløj. Og så er der også ham her, og det er altså ikke, fordi han ikke har noget hoved. Jeg skal lige have ham ud, sådan der. Sådan til konfirmation kan den også bruges. Sådan her. Og så åbner den sådan. Ikke også? Så skal man lige være lidt ops på ham her. Han skulle have været lidt højere op, så havde det været lidt nemmere. Meget, meget simpelt og kort. Men meget effektivt, synes jeg. I dag har jeg taget den her hjertedeje med til at lave formen med herinde. Med hjertet her. Det eneste, man skal tænke på, når man vælger form herinde, det er, at man har to inde i hinanden, der passer sammen. Ikke også? I kan se, her er to her. Og her er to, så man kan lave nogle tekster her. Og her er to, ikke? Så at man ligesom får nogle lag herinde midt i. Og så finder jeg, at det faktisk er bedst at lave det på en farvet baggrund, fordi så er man nødt til at sætte et ekstra ark i herinde til at skrive på. Og så får man lidt mere stabilt kort. De er super, super nemme at lave, dem her. Så det er det, vi gør i dag. Okay. Man sørger for, at den her form her, den sådan ligesom er dobbelt, ikke? Og man laver den på den ene led af den anden led, det er sådan set lidt lige meget. Det handler om her, det er den form, man skal lige give den lidt plads herop, så der er lidt at skjule mekanismen i. Okay. Så det er det, man skal, ikke?
Hej alle sammen. Nu er vi næsten op på 100. Så det er det, vi gør i dag. Og som sagt, så kan man bruge hvad som helst. I kan se, den her, den er på basiskarton. Så der har jeg sat et mønsterkarton om bagpå, for ligesom at gøre den lidt mere stabil her. Okay. Men den er meget effektiv. Den kan bruges til hvad som helst. Lige fra fødselsdag til konfirmationer til hvad som helst. I dag skal vi lave den med hjerter i Shocking Pink. Jeg har altså sådan en rød herovre bagved, men nu laver vi lige den her først. Og jeg har den her fantastiske hjertedej, som jo er min favorit of all time. Mariannes. Jeg tror godt, man kan få den endnu. CR1351. Jeg ved ikke, om gavlehuset har den. Det håber jeg. Den bruger jeg oftest. Og det, der er så smart med den, det er, at der er to her inde i hinanden, ikke? Der passer sammen. Der er faktisk tre inde i hinanden. Så. Men det er de her to, vi skal bruge. Så har jeg fundet en masse små hjerter. Jeg har sådan en her, hvor jeg har samlet alle de her små hjerter, jeg har fra forskellige steder. Og der er der en her, jeg har sat dem på. Det er nogen, der er i nogle af de der Simple and Basic dies, og hvor de ellers er henne. Så har man massevis af små hjerter. Dem har jeg passet på og samlet i sådan en lille en her. Så ved jeg, hvor jeg har dem henne. Og der er en lille samling her, sådan nogle buttede nogen, der passer til den der. Ikke? Dem kan vi bruge til pynt. God aften, alle sammen. Så har jeg valgt det her karton, Gilded Ink. Den er gammel. Den har jeg haft rigtig længe. Og jeg kan rigtig godt lide den. Det er vildt meget, der er her i. Man kan jo bruge hvad som helst, men nu bruger vi lige den her. Den synes jeg, den er rigtig fint. Jeg elsker det her format 11x17. Jeg synes, det er fantastisk at lave mønsterpapir, der stort set passer til vores størrelser. Og jeg har fundet frem til, at vi skal bruge... Nu skal jeg prøve at finde den her. Den der. Ja. Som passer til det her, jeg har fundet frem i min kortbase. Ikke? Det her er ganske tyndt papir, og det er fint til det her. Men I kan se, her er masser af muligheder i den her, ikke? Der mangler ingenting. Men man kan få alle mulige forskellige typer papir til det her. Jeg har også fundet en frem herovre fra. Og den der fra. Rinke kan man også lave, ikke? Den her røde her på en rød base. Hvis man vil det, ikke? Så fandt jeg det her stempelsæt, jeg havde fra Rinke, hvor jeg har I'm sending you love herop. Den kunne jeg godt tænke mig at bruge. Nemlig præcis, det er også det. Det er derfor, jeg har samlet dem alle sammen i den her lille holder her. Så ved jeg, hvor alle de der bitte små hjerter, de er henad. Og så sætter jeg dem jo ofte på et stykke tape, så de er nemmere at skære, når man skal dejskære den. Så sidder de der. Men der er flere forskellige. Den her, den er også rigtig fin. Der står der, I love us. Ikke? You and me står der hernede. Og den her, der står der, Happy Valentine's Day. Ikke? You and me, I love you, står der her. Eller hvad man nu helst vil bruge. Man kan også bruge en dansk tekst, eller hvad man er. Nu tager vi lige den her. Den er sjældent, den kommer frem i lyset. Så jeg har, I'm sending you love, det skal der stå på min. Har jeg bestemt mig til. Men nu tror jeg, vi er ved at være her alle sammen. Nu skal jeg passe på de her små hjerter. Udover det der, så bruger jeg også min standard dej her. Jeg tager den her. Man kunne også til den her, nu når det handler om kærlighed, så kunne vi jo gå ned og tage den her, vi har med, skal jeg lige finde den hernede, med kærlighed her. Vi kunne tage den der, med den fine rund, den der kant på heroppe. Den kunne vi også tage.
Der er også nogle små hjerter på, kan I se hernede, ikke? Der er masser af hjerter. Hej. Nej, jeg får ikke rynkekit mere. Jeg synes, de blev så ringe. Til sidst, så synes jeg, det var for dyrt i forhold til, hvad jeg fik for pengene. Og så blev jeg sådan lidt irriteret over, at man får en eller anden tekst dig på tysk. De ved ganske udmærket, at vi ikke snakker tysk her i udlandet, ikke? Så jeg får ikke det mere. Desværre. Det første, vi skal have gjort her, det er, at vi skal have skåret. Vi har en kort base, I kan se, den er her. 10 gange en halv af 4, ikke, som jeg har skåret over folde på midten. Ja. Så har jeg en hvid til indmaden. Og en hvid til hjertet til at stemple på. Og så har jeg et rest af den pink. Jeg må til skam melde, at de her pinke kortbaser og alt det her, det er fra Littles karton. Det er det, jeg aller bedst kan lide til kortbaser. Det er det, jeg køber i Little en gang imellem. Og I skal se, jeg har lavet sådan en hel kasse med kortbaser i. Så den er klar. Ligesom jeg har lavet med papir og sådan noget, så har jeg lavet sådan en kasse her med kortbaser i. Ja. Og der har jeg taget alle de der kartoner, jeg har fra Little, og hvor jeg ellers har dem fra, de her tykke kartoner, og lavet kortbaser. Så jeg kan komme på convention og sådan noget, så er jeg klar. Jeg tænker, i år, der skal vi bruge nogle flere farvede kortbaser. Vi skal ikke lave hvide kort hele tiden. Slut med det. Vi skal have lidt mere fast og farve i år. Så. Sådan bliver det. Meget praktisk. Ikke? Nu har jeg 3 af de der kasser, ikke, som jeg sådan ligesom bruger til forskellige ting. Men jeg skal have fat i den her, og det er min base. Det er den, jeg skal bruge til kortbase. Så skal jeg have skåret den her ud til forside. Og der tager jeg den yderste af den her standard dej her. Og laver den rundt i kanten der. Der kan det ikke svare sig at lave mønster på, fordi det kan man ikke se alligevel. Og så kører jeg lige den igennem her. Og nu tager jeg så lige et stykke almindelig kopipapir og lægger over på det her. Fordi min plade her, den er altså ikke særlig ren. Pludselig så er der et eller andet på den. Ja? Så jeg tager bare et stykke kopipapir her. Sådan. Og lægger på, og lægger min plade ovenpå. Det er vildt tykt det her fra... Jeg kan ikke huske, hvad det er. Det her, den er vel 280 gram eller sådan noget. Den er meget, meget tyk. Dem fra hvad det hedder, Little A. Så har vi vores base her til at sætte på kortet her foran. Sådan. Jeg ved ikke, hvor tyk de er. Der er nogen af jer, der kan huske det. Mine, de ligger så langt væk. Men det er meget, meget tykt. Så tager jeg de andre her. Dem skal jeg jo bruge til skrivefelter. Der tager jeg lige den her. Der tager jeg bare nummer 2 herinde af den her, hvor der står XO, XO, XO. Hugs and kisses, siger de, det betyder. Ja, så det gør vi. De får nogle kys og kram. Dem laver vi 2 af. 270. Tak skal du have, Gitte. Det er nemlig rigtig, rigtig lækkert. Altså hver gang, at Little har det, så gælder det om lige at købe et par pakker. Sådan man har lidt. Desværre så ender man altid med at have alle de der brune og sådan noget tilbage. Der er kun et ark af hver. Det er det ærgerligste. Jeg laver lige 2 af dem der. Ja. Og hvorfor gør jeg det?
Jeg tror ikke, jeg skal bruge to af dem. Jeg skal kun bruge en af dem. Vi ser lige, hvad vi bruger her. Det jeg så skal, og det der er lidt vigtigt nu, det er, at jeg tager fat i det her ark, og så limer jeg det på min base. Og her er det vigtigt, at I lige følger en regel her. Det er, at der kun må limes ude i kanten. Ikke ind midt på. Man kan bruge lim, eller man kan bruge dobbeltklæb, ligesom jeg gør her. Men kun i kanten rundt. Ikke i midten, fordi der skal vi jo kunne lave hullet. Okay. Sådan. Og jeg skal bruge det hjert, jeg skærer ud herfra. Så det her, det er det allervigtigste i det her kort. Det er, at man kun kommer lim rundt i kanten. Er vi med på det? Nu skal jeg lige finde min pind her. Så. Og så er der skrab i gavlehuset i morgen, det skal I lige huske. Den sætter jeg her på. Sådan der. Så lige som jeg nu kan. Ja. Der er både karton og papir. Det er nemlig rigtigt. Jeg bruger også nogle gange de tynde af dem. Altså papiret. Det bruger jeg til lag. Det kan man sagtens bruge. Nu skal vi så have vores hjerte på her. Og der er det jo vigtigt, at vi ligesom laver en kant heroppe, så vi kan gemme den her, den her mekanisme herinde, kan I se. Der er den der mekanisme, vi skal bruge herinde. Ja. Det kan I godt se, den er hernede, ikke? Der skal altså lige være et stykke heroppe, så man skal ikke sætte den her for højt op, så kan den ikke. Den skal sådan sidde pænt midt i. Der skal i hvert fald lige være et stykke heroppe. Der skal være 3/4 tomme for at være helt præcis. Men nu laver vi den lige der. Hej Teresa. Sådan der. Sådan. Og jeg prøver at sætte den nogenlunde lige. Ja. Og så kører jeg den igennem. Er de store eller lille? Hvad mener du? Nå ja. Store eller lille, hvad? Sådan. Så kan I se, så har jeg et hul her i. Og jeg skal bruge den her igen. Her i, jo. Det her, det skal jeg ikke bruge til noget. Det kan jeg gemme det her hjerte til noget andet, hvis jeg gerne vil bruge det. Hjertet, det er den store, jeg bruger den yderste. Den inderste af den. Der skal jeg lave et felt herinde. Og der bruger jeg den hvide her. Det var det, jeg skulle bruge den hvide nummer 2 til. Og laver jeg her, så jeg kan stemple på det. Altså nu har jeg et hjerte. Og I kan se, hvis I har sat lim herinde, så havde jeg ikke kunnet få det her hjerte ud. Det skal jeg jo have det her for sig. Så nu laver jeg lige den her. Sådan. Og så kører vi det igennem. Så. Sådan. Og der skal vi have stemplet vores hilsen på. Nu skal jeg have fundet sådan en shocking pink ting. Ja. Hvis jeg kan det. Det må være noget pink raspberry eller sådan noget lignende. Jeg tror ikke det. Jeg ved ikke om den dur. Nu skal vi lige se vores farvekort her. Jo, pink raspberry her.
Det er den der, det er den der dur til det. Hæ? Og så tager vi vores dims her. Sådan. Er I med så længe? Er I med så langt? Samme hjertestørrelse. Den her, den er lidt mindre, kan I se. Den går her i jo. Den skal sidde herinde i. Sådan det kommer til at sidde sådan her. Ja, det var et farvekort med min oxides. I kan finde den her skabelon med farvekortet i. Heroppe, prøv at se, der står noget heroppe. Der står Lou Collins Textures. Hvis I søger på hende, så kan I få det her tomme farvekort her til at fylde i. Og her er sådan en skabelon til at lave de her. I kan se, jeg manglede Crackling Campfire. Jeg har godt nok købt den, men jeg har ikke fået den lavet her i nu. Så Lou Collins. Er I med? Sådan. Vi tager Pick Raspberry. Så ser vi, om det ikke kan du. Og vi skal stemple på den her. Og jeg tager den her fra Rinke, hvor der står Sending You Love. Tak skal du have, Dagny. Det var godt, Tina. Hej hej. Og så har vi I Am Sending You. Den stempler vi henover. I kan se, det er ikke et sæt, jeg har brugt rigtig meget af det her, så vi skal lige gøre. Jeg gør lige sådan her for at få det til at stemple pænt. Sådan. Det er faktisk et rigtig lækkert stempelsæt, det her. Big Wishes, eh? Young, Wild and Free. Hernede. Man kan også sige, send den jo hugs hernede. Nu er det kærlighed, fordi det er jo snart valentinesdag, ikke? Nu sætter vi Sending You Love her. Sådan. Det sætter vi sådan der. Så. Det er lige før, vi er oppe på seerrekord i dag. Skal I... Er der nogen, der kan... I kan dele den her film, så kan der være nogle flere, der kan være med. Det er jo helt fantastisk. Husk at kigge forbi gavlhuset i morgen. Så prøver vi at stemple den her, så ser vi, om det dur. Fra 10 til 14. Der skraber vi derinde. Til dem, der skulle få lyst til at være med. Og den her, den skal vi nok lige stemple nogle gange. Ikke for, at den ligesom bliver til noget. Det skal man altid med det her. Så lad være med at få tvivl. Okay. Så. Lige en gang mere. Lad være med at trykke for hårdt. Så hellere gør det af nogle gange. Ikke? Sådan der. Og så bare sådan lidt kærligt derpå. Sådan. Sådan fint. Og så skal jeg lige have fundet mine vådservietter. De er forsvundet. Så tager vi da bare noget vand. Det er også forsvundet. Det er fordi, jeg er ved at pakke lidt til et projekt, jeg har gang i. Ja. Jeg har bestemt mig for, at i år, der skal jeg have lært at bruge de der watercolor pencils, jeg købte sidste år. Det skal være mit projekt for i år.
Det er at blive god til det. Så jeg har pakket sådan en taske, jeg skal have med, når jeg skal på tur. Siger chefen, at du skulle på arbejde? Øv. Det er da en kedelig chef. Se, så siger vi, I am sending you. Den kan jeg vist bedst lide, at den står. Så nogenlunde lige der. Kan vi ikke? Det tror jeg. Og den her er jo ganske fin, kan I se. Det er sådan en lille outline. Og hvis jeg skal have en chance for at lave den nogenlunde pæn, så skal jeg ud og have fat i min Versa Fine. Denne her. Ja, det er rigtig kedeligt med det der arbejde der. På et tidspunkt så holder det op. Det kan jeg glæde jer med. Sådan. Og igen, lad være med at trykke for hårdt. Bare lige ned, og så lige give den en sådan der. Og så kan man give den en gang mere, hvis man ikke synes, det er godt nok. Sådan. Heller det, end at trykke alt for hårdt. Sådan, fint. Ja, inviterer ham med. Ja, det kunne da være hyggeligt. Det kunne da være hyggeligt. Så. Så lukker jeg lige den her, så jeg ikke får min arm oven i den, ikke? Og så bliver vi færdige med den her. Ja, der er kaffe på kanden, og en avis, hvis det er sådan, han kommer til at kede sig. Sådan. Så. Den her. Den limer jeg på her. Så. Sådan, ikke? Og den skal vi så have. Nu skal vi til at lave den her mekanismen. Altså mekanikken herinde i. Det første vi gør, det er at lime vores skrivefelt ind i den, fordi det skal på først. Det er den første taktik i det her. Er der nogen, der har spørgsmål indtil videre? Nå. Hov, se nu her. Den sætter jeg lige herinde. Spørgsmål? Ja, det gør den, Annette. Den her mandagsfilmen, den kan altid åben for alle. Onsdagsfilmen, der skal man være medlem af kanalen, men mandagsfilmen er her, det er altid åben for alle. Så der, den bliver, som den er. Så det vi gør, det er, at vi skal have fat i det her stykke pink farvet, eller hvid, eller hvad man nu vil lave mekanismen i. Det bestemmer man selv. Så skal vi bruge to stykker karton, og her skal I lige skrive ned. De skal være 2 tommer, eller 5 centimeter.
Sådan der. Og den ene skal være 3 tommer. Og den anden, den har vi her, den er 2 og en slat. Det betyder ikke så meget, hvor stor den der er. Men det er fint nok med resten af det her stykke her. Ellers 2,5. Det bestemmer man selv. Sådan. Den her er vigtig, at den er 2 tommer gange 3 tommer. Og så skal vi have den falset. Skriver I ned. 3/4. 1,5. Og 1 1/4, eller 2 1/4, ikke? Sådan. Så vi har den delt i 4 stykker. Sådan. Det andet stykke her, det falser vi i 1 tomme her. Sådan. Og det er den, som selve flappen, hjertet skal sidde på. Så. Så skal vi have lim på den der og på den der. Var jeg for hurtig? 2 tommer gange 3 tommer. Falses i 3/4, 1,5 og 2 1/4. Og så sætter jeg lim på. Og se nu der. Nu løb den her tør. Det er jo forfærdeligt. Så det er godt, vi har en mere. Det vil sige, at det skal på huskesedlen i morgen. Dobbeltklæb. På den anden, den her, der sætter vi lim her indeni. Altså på den her, der sætter vi lim på indersiden her. Det er lige før neglene lige matcher det her karton i dag. Det var ikke engang... Prøv at se der, den er knækket, den der. Det duer ikke. Så. Nu skulle jeg lige have ordnet. Er I med? Jeg bliver nødt til lige at ordne den her. Fordi ellers så går det givet det. Sådan. Hvor stor var den? Den, hvad for en er den? Den her. Den var 2 tommer den ene vej, og så kan den være 2,5 den anden vej. Den her, den er 2 gange 3 tommer. To gange tre tommer falses i 3/4. I 1,5 og i 2 1/4. Og den her, den er 2 tommer gange 2,5 tomme, og den falses i 1 tomme. Og så lim på den måde her, ikke? Det her, det er det vigtigste. Så tager jeg mit kort her og åbner den. Og den her, I kan se, det bliver sådan en firkant her. Kan I se det? God aften, Henriette. Og så tager jeg lige fat i den her, og så lægger jeg den ned til kanten. Ikke over det der, det må ikke komme ind over det der bukkefelt, bukkelinjen hernede, vel? Fordi så kan den ikke rigtigt. Den skal lige ligge til sådan der, ikke? Og så skal den ligge nogenlunde lige midt for hjertet, ikke?
Så er det nemmest at arbejde med. Sådan, ikke? Det var vildt skævt. Det bliver jeg nødt til lige at lave om. Det duer ikke. Ikke være så skæv. Vi får lige en ny. Så har han. Lad være med at gøre det skævt. Sådan. Sådan. Så. Ja, det hjælper ikke noget, hvis det her mekanisme bare skal køre nogenlunde ordentligt. Så tager jeg limen af her, eller det der dobbeltklæb af der, og så lukker jeg mit kort. Ikke? Så kan I se, så har jeg sådan en firkant der. Det er godt med på, ikke? Og I kan godt se, hvis man ikke sætter skrivefeltet på først, så går det gedigt det der. Så skal man da være med at lave gris på sit skrivefelt, ikke? Så. Den her dims her. Den skal sidde heroppe på toppen af den her. Sådan. Sådan, den kommer ligesom til at være sådan der. Kan I se det? Jep, eller hvad? I er med? Jeg glæder mig til at se en hel masse af dem her. I forskellige former. Husk nu at lægge dem op, ikke også? Sådan. Se, så har jeg den her inde i vinduet. Ikke? Og der skal vi have vores hjerte sat på. Den skal sidde hernede på den nederste del af de der. Nu kan jeg bare tage noget løs lim her. Så går det lidt hurtigere her at få den sat på her. Den skal sidde fast på den her. Jeg skal ikke lime den fast på den øverste deroppe, vel? Sådan. Og så skal man sætte den ned her, så den passer i det her hul der. Sådan. Og så lige give den et par sekunder til at tørre. Ja. Sådan. Så vil I se på den her, og på mange af mine form, altså hvis man bruger en anden end en firkant, så vil man kunne se den her flap her. Det fikser man lynhurtigt. Sådan. Og sådan, ikke? Så klipper jeg det der væk, der stikker udenfor. Lad være med at klippe hjertet, ikke? Så. Det er der ikke nogen, der kan se, hvordan det ser ud. Nu har vi vores magiske hjerte, der hopper op. Duk, duk. Nej. Designpapiret, det er købt. Det er sådan en blok her. Den her er fra Recollections, men jeg ved, de har mange af den her slags rundt omkring. Hvor der er guld på, ikke? Eller sølv på, eller hvad man nu kan finde, ikke? Sådan. Og så kan vi jo skære nogle hjerter til at sætte sådan rundt omkring her. I den pink. Ja, det er nemlig super flot det her.
Og som sagt, så kan man bruge alle mulige former. Her, ikke? Og den her. Ja, så er den givet barberet. Det er lynhurtigt at lave. Og man kan blive sådan helt... Og som sagt, så kan den også laves lodret, ikke? Sådan. Der skal man lige passe på hans hoved her, fordi ham har jeg fået sat lidt for langt nede. Han skulle egentlig have været lidt højere op. Så havde han bedre kunne klare sig. Nej. Den ged, den er barberet for lang tid siden. Nå, men vi skærer lige nogle af de her små hjerter. Og sætter på. Ja. Er du misundelig på den? Jeg tror, den er nede fra de der spanioler, hvad hedder de, kraftelier, eller hvad det er. Men jeg ved, at gavlhuset har den også, men der er den så i 12-12. Dorte. Det ved jeg, at man kan få den en masse i 12-12 af den slags. Den her, den er flere år gammel. Og jeg bruger den for lidt, kan jeg regne ud. Og jeg tænker, at vi skal lave nogle glitterhjerter også, ikke? Kunne vi ikke det? Hun glemmer noget. Ja, det kunne være lidt sjovt. Ja, det vokser ud på den der ged en gang imellem, ikke? Det må det gøre, så vi kan barbere den nogle gange, ikke? De får lige en omgang mere her. Sådan. Den ikke mere herovre. Har du sendt mig en pip? En... Okay. Marianne. Jeg prøver at kigge efter, når jeg er færdig her. Det var da meget. Jeg kan ikke finde ud af at få den her langt lige i min maskine, åbenbart. Så tager vi lige nogle glimmer nogen også, ikke? Bare sådan for sjov skyld. Så vi har lidt at pynte med. Man kan også bruge de der... Jeg så bare Alene, hun havde lavet sådan nogle hjerte-dots. Dem kan man jo også bruge, hvis man har dem. Så. Jeg har ikke lige dem. I morgen skal jeg have nyt papir op i gavlhuset, ikke? Det bliver så lækkert. Så den her, den kommer jeg ned til alle mine små hjerter hernede. Så kan vi bruge dem en anden gang. Så. Så skal vi have den her pyntet. Det er jo næsten det vigtigste. Det er at finde ud af, hvordan vi får det pyntet. Okay. Så, se lige der. Der er flere måder, man sådan ligesom kan gøre det her på. Vi sætter dem sådan i klynger af træ her, ikke?
sådan vi ligesom har dem sådan der. Hvor er min dims der? Ikke andet, at vi kan lave dem her, når vi kommer derop. Ellers er der ikke noget projekt. Sådan, ikke? Er det ikke sådan der, vi gør? Det tror jeg. Ej, det er nok med to derinde. Så, en der. Og en hernede. Sådan. Og så prøver vi herovre også. Sådan. Og dem giver jeg lige noget glossy accent her bagefter. Sådan. Jeg skal vist snart til at ofre en ny spids på den her. Sådan. Så. Så. Jo, den skal der i. Ja, den må vi lave nogle stykker af, nemlig. Det var også det, jeg tænkte. Så har jeg lige noget glossy accent her, altså lak. 3D-lak, eller hvad man vil kalde det. Og det er jo altid godt. Så nu er der en lille hund, der er sulten. Og det kommer jeg her på. Sådan. Jeg kan lige prøve at zoome lidt ind. Så. Nej, det er min. Om det er din hund, der piver, ja. Ja, det er Susanne. Hende den anden, hun er ved at være tyk på maven, så vi skal have valpe her sidst på måneden i februar igen. Så bliver der valpe til sommer her. Det bliver fantastisk. Sådan. Kør til Jylland i morgen. Det lyder hyggeligt. I skal til Vole, ikke? Eller hvad? Sådan. Der er en lille prik her i. Jeg gider ikke have. Sådan. Nå, Hovborg, okay. Ikke noget med Vole. Sådan. Så har vi vores kort her. Så vi kan se det der op, det skal lige tørre. Det tager lige en halv times tid at tørre de der. Men så er det sådan der. Ikke? Sådan. Og det er altså lidt smart, den her teknik her. It's from Pink Fresh Studio. It's a pickup tool. And in the other end, there's a pick tool like this. It's a very good tool. Så. Det var dagens pensum.
Ja, det blev fint kort, ikke også? Det synes jeg også, det gjorde. Det er også, jeg er også tilfreds med det. Så. Er den udsolgt? Ja, det kan der være. Nok ikke i USA, tænker jeg. Og hvis nu man gerne vil et eller andet, så kunne man jo tage herinde og sætte et lille hjert hernede fra den her, ikke? Hvis man ville det. Kunne man sagtens. Nu er det lige ligge der tørre, og så kan vi lige rydde op. Ja, vi ses i morgen. Det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg glæder mig også. Og her er alle de andre. Ja. Her. Og se, det her var den. Ja. Med en sommerfugl. Og det her, det er den der fra pigerne. Så er der den her bagekit, hvis man er til bagning. Ja. Som også åbner. Og det er jo meget simpelt, bare at lave en oval her. Den er rigtig effektiv. Og oval, den åbner og lukker rigtig nemt, vil jeg sige. Og så er der den her. Det er et banner fra Simple and Basic. Et af de første. Altså, når I vælger figurer, så sørg for, at I har et, hvor I har to forskellige størrelser, ikke? Det er det, der er vigtigt i det her, ikke? Og her har jeg brugt en cirkel, ikke? Til ham konfirmanden her. Som bare lavet på den anden led. Ja? Sådan. Så. Men til jer, der kommer i gavlhuset i morgen, så ses vi. Og i andre, så ses vi på onsdag. Jeg aner overhovedet ikke, hvad vi skal lave på onsdag, så det er en overraskelse. Det kan være, jeg finder på noget i morgen, når jeg kommer i gavlhuset. Det er ikke til at vide. Hvad vi så finder på onsdag. Nej, den skal faktisk længere op. Fordi så lukker den bedre. Det er fordi, den er kommet i kanten her. Hvis den var kommet lidt længere op, sådan lidt ligesom sommerfuglen. Du kan se sommerfuglen. Den sidder højere op. Nu skal jeg lige prøve at zoome ud igen. Så kan I bedre se det. I kan se, at sommerfuglen, den sidder lidt højere op, så den er går faktisk fri. Så den skal lidt højere op, faktisk. Ja, tak fordi I var så mange, der var med i aften. Det er en fantastisk ting. Vi ses onsdag til dem, der er medlemmer af kanalen. Og jeg kan kun opfordre dem, der ønsker at støtte kanalen, det er at blive medlem. Så får man en ekstra film hver uge. Det er et tryk hernede under, så bliver man medlem. På den, der hedder Join, eller blive medlem, eller hvad der nu står nedenunder. Det koster 19 kroner om måneden, som støtter mig. Og det vil da være dejligt. Ønsker man ikke det, så er det frivilligt. Helt frivilligt. Så kommer man bare hver mandag. Det er ganske gratis. Så. Vi ses. Og tak fordi I kiggede med. Hej hej.